Kender du morbærtræets historie? Træet her lige foran dig. Der findes både hvide, røde og sorte morbærtræer. Træet her er et hvidt morbærtræ, og det er en stikling af det træ, der i 1679 blev bragt til Danmark, helt fra det kinesiske kejserrige af kong Christian den 4's rådgiver. Kongen ville nemlig have morbærtræet til Danmark, fordi bladene fra det hvide morbærtræ er silkelarvens yndlingsmad og giver den bedste silke. Christian den 4. ville dengang i 1679 have morbærtræet plantet i Danmark for at få gang i dansk silkeproduktion. Han etablerede silkevæverier i Silkegade i København, hvor han fik flamske silkehåndværkere til at oplære børn fra tugt- og børnehuse i silkevævning. Men han måtte alligevel lade de danske silkebåndsfabrikker give op i konkurrencen med de store udenlandske silkefabrikkers billigere silke. Der kunne de danske fabrikker ikke følge med. Man har forsøgt flere gange siden. Alligevel har den danske silkeproduktion aldrig rigtig taget fat. Til gengæld kan morbærtræets bær, ud over at være silkelarvernes yndlingsspise, også spises af mennesker, enten frisk som tørrede bær, blandt andet til te og i kosttilskud, eller som syltetøj. Måske det meste som syltetøj, vi kender morbærtræets bær i dag. Men specielt i Japan har morbær også ry for at indeholde et stof, der kan skabe velvære og overskud. Blandt andet ved at stabilisere sukkerbalancen. Og derfor er det en gammel tradition i Japan at drikke morbærte til hvert måltid.